Hej og velkommen til Bommes Grotte. I dag der skal vi unboxe en hoverblock. Og jeg har egentlig en lille idé om, at vi skal prøve at have en kammerat med til at unboxe den her, eller i hvert fald få ham til at unboxe den på sådan halv og halv. Så skal vi ikke lige prøve at ringe ham op via Skype og se, om han har tid til at hjælpe? Nå. Nej. Ej, hvad fanden er det? Hallo? Hallo, Fausing. Hej Martin. Det er lidt nu lort, jeg sidder lige og optager noget FIFA. Nå, men hvad så? Jeg vil høre, om du har været med til at unboxe den her kast for mig. Jo, det tror jeg da nok, jeg kan. Jamen, så hvis du så lige griber den i mellemtiden, så ses vi om lidt. Jo, det kan vi da godt finde ud af. Kan du ikke lige hoppe af Skype? Nå, skal vi åbne den her bad boy? Ja, vi er på tid til det igen. Okay. Hvad vil du have, Jørgen, eller hvad skal jeg? Ja, lad os bare det. Vi kan åbne begge to. Ja. Hvordan er det her? Det ser ud som, det er oppe på forsiden den her gang. Så lad os se, hvad der er i. Hvor er det her? Hold da op. Hvad har vi her den her gang? Men skal vi starte med det, man kan se? Ja, det synes jeg. Hvad? Det er Ghostbusters. Ja. Det er bilen. Jeg prøver på lige nu, at jeg kan se det. Simpelthen den legendariske Ghostbuster-bil. Hun mangler bare... Det er lydende. Hold da op. Ej, den der rimelig blær at have. Drop den der, der er en taget vild. Who you gonna collect Ghostbuster? Ector 1. Vinyl for figuren. Der står noget der i bunden. Shocking Hazard. Shocking Hazard. What? Hvad har de skrevet her? This is not a toy, contains small parts, designed made, not made for children. Åh, det er fordi man kan kvæle i det. Ja, okay, choking has up, ja, not choking. Ja, choking. Ja, det kunne da godt være, der var strøm i. Det kunne da godt være. Ja. Fedt. Jamen, fedt nok. Hvad vi skulle... For at vise på kameraerne. Ja. Eventuelt. Sådan lidt Ghostbusters. Simpelthen. Og det er horror block. Det er horror block, sådan. Jeg ved ikke, hvor meget horror der er over Ghostbusters. Åh, det var jo lys og film med spøgelser. Det er fra 80'erne af. Ja, så har vi. The Overlook Hotel. Det er sådan en øl-ting. Ølbrik. Og jeg brikker. Ølbrikker. Ja, ølbrikker, ja. The Coasters. Overlook Hotel. Kan det passe, det er fra Dødens Hotel? Eller hvad den hedder? Ondskabens Hotel. Der mener min hårde mye viden, den er godt nok lige på det. Det må det jo næsten være. Fordi det er sådan lidt 70'er-agtigt. Det ligner guldtættet, hvis jeg husker rigtigt, for det er hotel, jeg tænker på. Gør det faktisk. Den er faktisk rimelig blær. Er det guldtæppe for hotellet? Det er der lige til... Hvor mange er der i? Der er til fire øl. Der er fire. Ja. Der er til en god aften. Der er en god aften. Og så har vi noget, der er pakket ind. Skal vi tage den, eller? Ja, hvis vi har noget åbne med. Ja, vi har vores fingre. Det kan være, det ikke lige er nok. Ja, det kan være, vi lige skulle... Så er vi kommet til. Nej, det kan vi sgu ikke. Jeg er tilbage om et øjeblik. Lad os se, hvad der er i. Er det nok? Ja. Vi skal prøve her. Det er en kop, kan jeg sige. Det er i hvert fald ikke en kop, er det den her gang. Jeg har måske have kopper før i arcadebox. Nerdbox. Okay. Bates Motel Vacancy. Bloody disguising. Bloody disgusting. Bloody disgusting. Ja. Der er rimelig lækker kop ellers. Elsker sorte kopper. Det er sjældent, du ser dem. Det er det faktisk. Fedt. No vacancy. Nå, men vi skal på hotel til. Derop, ja. Der turnerer en kop. Og øl. Så har vi en kasse mere her. Det er noget shots. Killer shots. Det kan jo næsten kun være shots glas. Killer shots. Vi kan vide, hvor det kommer fra, eller stammer fra. Killer shots. Og det er illustreret. Der er lige præcis to. Der er en til hver, ja. Hold da op. Simpelthen. De er sgu meget søde. Og det er lige nogle store shotsplads. Det er det faktisk. Så har vi en t-shirt. Ja.
I min størrelse. Se, det er da sjovt, hva'? Ja. Hvad står der her? Jeg tror, der skal stå, I love evil. I love evil. Ja, I love evil. Den er rimelig... Den er lidt blære. Den er faktisk lidt blære. Der er i hvert fald meget horror over den. Det sidste. Der er et magasinblad. Hvad står der på den? Rue Morkio. Et eller andet med noget lige. Det er da et gyserblad. Det er simpelthen et gyserblad. Mortal Kombat 10. Gyser tegneserier, eller hvad? Nej. Ja, jeg tror, der er lidt. Der er sådan nogle artikler. Der er nogle artikler og ting, der er forskellige. På engelsk, selvfølgelig. Og du har sgu da Mads Mikkelsen. Selvfølgelig, men det er forskellige horror movies. Ja. Det er i hvert fald en masse, masse uhyggelige ting. Var her. Fedt. Og så det. Og så er det selvfølgelig til allersidst i kassen. Der er der jo, hvad kassen indeholder. Og en spoiler. En spoiler, ja. Der fortæller dem, hvad kassen indeholder, hvad der er eksklusivt. Og den her måneds eksklusive horror, det var så Ghostbusters. Mm-hmm. Der var eksklusiv. Og så har det sådan en... Vil I gerne have, at vi svarer tilbage, hvad vi synes om en horrorblog? If I were in a horror movie, I would want to be killed with a... Chainsaw? Spoon. A spoon? Spoon. Fedt. Men det? Ja, det var fedt, at jeg måtte åbne den der. Jamen, det er jo sgu velkommen til. Så må vi se, hvordan det skal være med til næste blog. Ja. Ja. Tak for den her gang.